Lille Tycho Brahe, som skulpturen her bagved hedder, er placeret modsat de andre skulpturer langs skrænterne i Tørskind Grusgrav. Og navnet Lille Tycho Brahe henviser jo til den danske astronom, der levede fra 1546 til 1601. Og dermed er vi jo igen op i de øvre luftlag, fordi Tycho Brahe jo beskæftigede sig med planeternes vandring hen over himmelrummet. Men hans bror, Knud Brahe, ejede Engelsholm Slot, hvorfra han drev sit gods, og altså jordbrug, landbrug. Og på den måde forbinder den her skulpturs rør, der peger op og peger ned, himmel og jord og menneskers arbejde der midt imellem.